fra 6 lande på jamboreen. Her ser vi de engelske spejdere i færd med at indrette sig. Der var 12 spejdere fra Storbritannien. Spejderne fra Island havde bragt lava med sig, og de brugte det til dekoration på deres indgangsportal. De 9 spejdere fra Island var for øvrigt meget fascineret over, ligesom også danskerne var det, at man kunne gå ud i skoven og fælde lige det træ, man havde brug for. Det var ikke noget, man var vant til hjemmefra. Fra Sverige kom der ca. 100 spejdere, og fra Norge kom der ca. 110. Det udgjorde tilsammen med de finske spejdere godt og vel 400 personer. Lejrens motto var forskning og opdagelse, og hvert land havde hjemmefra valgt, hvilken ting eller begivenhed i hjemlandet, der var mest kendt under dette motto. Danskerne havde valgt at være vikinger, og hjemmefra var en hel vikingeborg blevet planlagt. Her ser vi Aarhus Trop i færd med at bygge et tro kopi af et vikingehus. Huset var skråtægt og med ægte lerklinede vægge. Og her skal vi se, hvordan Midtsjællands Trop spandt sine tråde på deres flotte portal. Indgangsportal for hele den danske lejr. Porten ind til Daneborg. Den var 6 meter høj. Blandt de ting, der også hører hjemme på sådan en lejr, er en indgangsportal for hele lejren og et tårn. Disse ting blev alle bygget af Nærum Trop. Tårnet havde en højde på 9 meter, og fra tårnet havde man denne udsigt over lejren. Islændingens telte ligger her i midten af billedet, og den norske lejr kommer her frem med den finske lejr i baggrunden. Aller bagerst, og derefter kommer svenskernes lejr, og den engelske gruppe ser vi her forrest i venstre hjørne. Ud på eftermiddagen på ankomstdagen ankom Charles Martin fra Generalkonferencens ungdomsafdeling. Han fik en varm velkomst, men han overlevede dog velkomsten.
7 spændende dage ligger forude. Hvad skulle der ske? Programmerne blev nøje studeret. De indeholdt ud over programmerne introduktionsskrivelser, oversigtskort over lejren, råd og vejledning. En ny dag med nye oplevelser var igen begyndt. Og som altid startede vi dagen med andagt. Hver nation for sig. Hvordan undgås inspektionen? Jo, spørg Odense. Man skal blot, som de gjorde, lade være med at lave trapper op. Spejderne fra Midtjylland havde æren for denne indgangsportal. Når man var kommet helt op, kunne man, hvis kræfterne tillod det, nyde udsigten let. Og ellers var der plads til at ligge og hvile sig, inden man skulle ned igen. Vestereng havde et rigt dyreliv. I hvert fald hvad der angik græshopper, stålorme og firben. De var ikke svære at finde. Tværtimod. Man skulle faktisk se efter i sko eller sovepose, inden man skulle bruge den, for at se om man havde fået gæster. Den danske lejr var delt ind i klasser og veje. Hver gade og sted havde sit navn i Daneborg, og vejskilte manglede heller ikke. Her er skiltemageren i aktion. En anden ting, som Nærum havde bygget, var denne hængebro. Den havde en spændvidde på 10 meter. Vi måtte jo være sikre på, at John Hovgaard, der boede på den anden side af grøften, kunne komme tørskoet over.
fik vi lidt hjælp med forskellige ting fra det faste køkken, da der ellers ville gå for lang tid med madlavningen. Dejen var stegt, og pandekagedejen rørt sammen. Men ellers skulle vi selv sørge for resten. Hvordan vender man en pandekage i luften? Spørg Midtjyllands Trop. Man har da i det mindste fået luftet den godt ud. Men med åren får man så rutinen, og det elegante kommer frem. Det er jo meget praktisk, når man bare kan rulle bagover og tage en lille lur, når man er mæt. Det er det, man kalder fred og idyl. Men ikke alt er dog fred og idyl. Der findes mange måder at lave afstraffelser på. Den enkleste er jo nok at blive kølet lidt af med koldt vand. Og er man selv ude om det, ja, så må man være forberedt på, at det griber om sig. For ikke at uskyldige skulle blive alt for våde, fandtes der en mere raffineret metode. Man bandt sit offer til en buksevandsmaskine, anbragte en dunk vand imellem fødderne, og så lod man tyngdekraften klare resten. Udover det sædvanlige lejrliv og lejreaktiviteter, havde vi hver dag et specielt projekt. Der var hver dag arrangeret en speciel ting, som man nok ikke kommer ud for til daglig. En af de første dage blev lejren angrebet af en flyver. Han kastede bogstaver, et puslespil og kugler af forskellige størrelser ned. Det gjaldt så om at samle så mange op som muligt, da der blev givet point for hvert stykke. Og den, der samlede flest, blev så udråbt som vinder. Uheldigvis tabte piloten hele posen med de små kugler ud af vinduet, da han skulle tømme den. Og der var en, der var så heldig at gribe den i luften. Der var heller ingen tvivl om, hvem der var den heldige vinder efterpå, da pointene blev lagt sammen. En anden dag havde vi besøg af frømænd. De viste os alt om deres spændende sport. De viste os hver enkelt ting i deres udrustning og forklarede, hvad den blev brugt til. De havde også en form for en undervandsscooter med, som trak dem igennem vandet med en større fart, end man normalt kan svømme.
En af dagene mødte politiet talstærkt op. De kom med flere vogne, motorcykler, hunde og alt det udstyr, de havde. Vi fik lov til at se alt, hvad de havde. Lidt mere alvor kom der dog frem, da hundene viste, hvad de kunne. Vi fik demonstreret mange ting af dem. Blandt andet lydighed. Det kan være svært at finde nogle tabte nøgler på en stor græsplæne, men har man 4 ben, en god snude og siger vov, så er problemet ikke så stort. Vi fik også demonstreret, hvordan en hund kunne løfte et flere kilo tungt koben, og bagefter tage et råt æg op, uden at det gik i stykker. Vi fik også at vide, at en politihund bliver lært til ikke at være vred på den, der skal fange, men at den blot følger sin herres ordre, hvad det end skulle koste. Efterpå skulle hund og forbryder være lige gode venner igen. Det var sommer. Det var vand. Og det var dejligt. Hver dag. Hver formiddag samledes vi i kirken. Her sang vi eller lyttede til sang. Og hver dag lyttede vi til det budskab, som Martin havde til os. Lad os et øjeblik kigge indenfor. And when we come to the last, praise ye the Lord, we want everybody to stand and sing that. All right.
Der var op til 15 forskellige aktiviteter at vælge imellem. Der var for eksempel hobby, primitiv madlavning, sund levevis, livredning og meget andet. Man kunne så vælge, hvad man ønskede, og det var planen, at man valgte en ny ting hver dag. Vores lejrlæge på Vestering underviste i lejraktiviteten førstehjælp. Af skade bliver man klog, siger man. Men her var der mange, der blev kloge, uden at komme til skade. En anden og meget eftertragtet aktivitet var kanoroning. Hvordan behandler man en kano? Hvordan undgår man at falde ud? Og hvordan kommer man op igen, hvis det går så galt? Det er såmænd slet ikke så let. Ja, hvad var det nu, vi havde lært? Først den ene, og så... Ja, på den igen. Der er nu heller ingen, der har sagt, at det skulle være let. Men hvad? Øvelse gør mester. Og så er det lige det med at få tømt båden for vand. Hvordan var det? Vi lærte det. Skulle man ro med ansigtet mod hinanden? Ja. Det er altid morsomt at prøve noget nyt. Og hvem var i grunden klar over, at sådan en kano er udmærket som undervandsbåd?
lære at lave lejearbejde. Denne gynge blev bygget i løbet af 1 uge, og det var et nyt hold, der byggede på den hver dag. Der var også undervisning i sang og i guitarspil. Danskerne var som sagt vikinger. Alle var udstyret med hjemmelavede kapper, hjelme og skjolde og hvad der ellers hører til. Hvert land havde hver en aften, hvor de underholdt resten af lejren. Temaet for underholdningen skulle være i relation til lejrens motto, og til det, man havde valgt at være. På den danske aften fremførtes et vikingespil, der var skrevet specielt til denne anledning. Her fulgte vi vikingernes dagligliv i modgang og medgang, og oplevede til sidst, hvordan kristendommen kom til Danmark. Om sabbaten havde vi et specielt projekt. Vi sendte bibelbrevskoleindbydelser ud ad luftvejen. Hver person fik udleveret et lille kort med en trykt hilsen fra Vestegn. Og der var lige plads til at skrive sit navn og fra hvilket land man kom. På bagsiden var der en bibelbrevskoleindbydelse. Det var et flot syn at se de 400 balloner stige til vejrs. Og det var morsomt at høre lidt senere, at nogle havde meldt sig ind i bibelbrevskolen efter at have fundet disse kort.
speciel oplevelse sabbat eftermiddag. 10 unge fra Finland sluttede pagt med deres Gud i dåbens vande. Alle lejrens deltagere stod æresvagt for dem på vejen fra kirken ned til søen. Nogensinde set en ballonopstigning? Vi fik anledning til det på lejren. Den 20 meter høje ballon var indrettet sådan, at den fløj ved hjælp af varm luft. På denne måde kunne ballonmanden stige op eller ned, henholdsvis ved at åbne eller lukke for ilden.
Ungdom og livsmod, men alt stille, og selv en idyllisk aftenstemning ud over Vætterens vande kan ikke bryde den kendsgerning, at en uge går hurtigere, end man ønsker. Og man må se i øjnene, at lejren er slut. Tilbage er der kun at rydde op efter sig og forsøge at få naturen til at ligne sig selv igen. Herlige dage er gået. Lejren er pakket sammen, og trætte ligger man på bagagen og venter på bussen, og drømmer om alt det, man har oplevet. Så mange minder, og så koncentreret, at de næsten ikke er til at holde ud fra hinanden. Hvad var det, der gjorde det største indtryk af alt det, man oplevede? Tankerne springer fra minde til minde. Dåben var blandt de ting, der gjorde det største indtryk på os alle, på denne lejr, som vil blive husket længe.